det er følelser, og hvad I kan bruge følelser til. Det næste, det er nogle små, sjove ting, I kan gøre, når I er i byen, eller når I er sammen med en pige, der vil ændre jeres måske interessante pige til brandvarm og liderlig. Og det sidste er noget meget kontroversielt, jeg vil lave. Jeg vil simpelthen hypnotisere jer alle sammen, så I føler jer afslappet, når I møder rigtig smukke piger. Og så, fordi jeg ved, at nogle af jer har problemer med at ikke have nogen seksuel erfaring. Nå, okay, det er kun mig. Derfor vil jeg gå tilbage i jeres barndom til I 15 år og få jer til at forestille jer, at I får et blowjob af en pige. Og det vil motivere jer til, næste gang I møder en pige, så vil I være mere motiveret til... Hvorfor sidder der og griner sådan? Nå, okay. Er mig, der giver dig seksuel erfaring? Okay. Lad os starte med forførelsens sti. Der er en sti, vi alle sammen har ført. Os mænd. Og nogle af os har dumpet på den, og vi er blevet venner. Og nogle af os har haft succes, og vi er blevet naturals.